Hej alle sammen og velkommen til Hånis vinduesvask i dag, hvor vi bruger lidt af den her velsæbe til at gøre kundens beskidte vinduer, som I ser her, til nogle helt splinter nye vinduer. Jeg møder selvfølgelig op i min helt varme firmabil, som selvfølgelig stadigvæk kan alt, hvor jeg tager kundens vinduer udvendige, som han vil have i dag, hvor vi tager 50 kroner per vindue for at få gjort den her service. Det skal også siges, at den her kundens vindue blev så ren udvendigt, at det blev tydeligt, hvor beskidt det var indvendigt. Derfor anbefaler vi altid at tage begge dele, som vi opkræver 100 kroner for per vindue. Og har du vinduer som her, så skal du bare tage det helt roligt. Det kommer ikke til at koste 300 kroner for at tage de her 6 vinduer. Det vil stadigvæk koste 50 kroner. Vi kører så et abonnement, der lyder på, at du får din vask efter antallet af vinduer, du har, hvor du derefter kan hoppe på et abonnement, der lyder på halvdelen af, hvad du betalte for første gang. Det vil sige, hvis du betalte 600 kroner første gang, kan du hoppe på abonnementet til 300 kroner månedligt efter det. Hvor jeg så bagefter skriver dig ned i systemet og opkræver dig for din vask på den dag, jeg tog dig. Hver måned, som du selvfølgelig altid kan opsige, fordi der er ingen bindinger. Hvis du gerne vil have vasket dit vindue, så kan jeg pt. Kun tage op til første sal. Men hvis du vil have en professionel og flot vask, skriver du bare en privat besked på min Instagram, som enten er i captionen, bioen eller kommentarerne, hvor vi bagefter tager den derfra. Så nyd resten af den her video, så ses vi forhåbentlig derude og på Instagram. Hej hej.